Den fri bevægelighed i EU er helt afgørende for danske virksomheder. Som landmand ved vi, at det er helt afgørende med adgang til kvalificeret arbejdskraft. Det samme gælder for tusindvis af danske virksomheder. For eksempel i byggebranchen, transportbranchen, IT-branchen. I 2019 bidrog medarbejderne fra andre EU-lande med 93 milliarder kroner til den danske økonomi. Men vi skal sikre, at den fri bevægelighed ikke misbruges til at forringe vilkårene for danske lønmodtagere. For det er med til at undergrave den danske velfærdsmodel og opbakken til vores EU-medlemskab. Løsningen er ikke at fjerne den fri bevægelighed, men at sikre en bedre balance. Venstre vil sørge for, at vi beholder fordelene, men forhindrer urimelighederne. For den fri bevægelighed er helt afgørende og nødvendig for vores virksomheder. Og den garanterer, at vi danskere kan vælge at arbejde og studere i et andet EU-land, hvilket er helt fantastisk.